Ja, god aften og velkommen her til TV Odenses Filmguide denne onsdag den 19. december 1990. Mit navn er Henrik Lange. Jeg skal være deres vært her i de næste cirka 30 minutter, hvor vi skal igennem nogle af årets julefilm, der får premiere første juledag. Se klip fra dem, og det er nemlig dem, der hænger bag ved mig her. Men for en ordens skyld, så skal vi lige have sat et par titler på. Det drejer sig blandt andet om Kom og se Paradis, instrueret af Alan Parker. Jackpot til dessert, som er blevet den danske titel. Og det er en film, der både har Marlon Brando og Matthew Broderick på rollelisten, så det er en juledags premiere. Og så har vi også en kort præsentation af årets filmårbog fra Carlsen IF, der er redigeret af Jakob Stelmann. Og min sanden har vi også en konkurrence på programmet, så der er lidt at komme efter her de næste cirka 30 minutter. Alan Parker er en af de amerikanske filminstruktører, der er meget, meget dygtig og også en af mine personlige store favoritter. Han har tidligere lavet blandt andet Djævlen i Hjertet. Det var den, der både havde Mikey Rourke og Robert De Niro og Liza Bonet på rollelisten. Og senest har han lavet Mississippi i flammer i 1988. Det var en historie, der handlede om de amerikanske borgerrettighedskampe i USA i 60'erne. Nu er han klar igen, den gode Alan Parker, og han bevæger sig altid rundt i den socialrealistiske afdeling, og derfor er hans film også ganske interessante at se frem til. Der skete der nemlig det, at mange japanere kom i miskredit hos de amerikanske befolkning og også i lovgivningen. Blandt andet blev 120.000 japanske amerikanere forflyttet til lejre i øde egne af USA. Og det er så den skæbne fortælling, Alan Parker er gået i krig med her, og det er der faktisk kommet en ganske spændende film ud af. Det kan nævnes, at man faktisk i Amerika vedtog en lovgivning, hvor nogle af de her japanske amerikanere blev officielt stemplet som potentielt farlige udlændinge, og det var så dem, der var 120.000 af, der blev interneret i lejre. Lad os se et klip fra filmen af og se, hvad Alan Parker i grunden kan præstere. Alan Parker er altså en meget interessant instruktør, og det, der er det interessante ved Alan Parker, er hovedsageligt hans miljøbeskrivelse og så hans meget gedigne personskildring. Selve historien her vil jeg ikke løfte sløret mere for, men det er som sagt altså en japansk-amerikansk love story, nærmest der foregår altså mellem 1941 og 1944. For dem, der er til socialrealisme, ja, så er Alan Parker en meget interessant instruktør, og jeg tror heller ikke, at den her film vil skuffe. Jeg har ikke selv set den i dens fulde længde endnu, men med de klip, vi har fået indtil nu, tror jeg absolut ikke, at han skuffer den gode Alan Parker. Så for yndere af socialrealisme absolut, så er Alan Parkers film her, Kom og se Paradis, der får premiere første juledag i Biocenteret, absolut meget interessant. Så skal vi en tur i kino nu og høre om en film, der hedder noget så specielt som Skøre Teenage Ninja Skildpadder. Jeg har desværre ikke klip fra den, men fortæl lidt om den, kan jeg da gøre, og det tyder på, at det, der har premiere her i første juledag i kino, skal gå hen og blive en god kombination af Ghostbusters, The Muppet Show og Gremlings. De skøre ninja-skildpadder her er en gruppe på fire skildpadder, der holder til i de New Yorkske kloakker af kraftige dimensioner, hvor man absolut ikke savner special-effekter, eller skal vi kalde det splat-effekter. Så jeg er sagen klar for actionfolket, der godt kan få lidt at grine af i hvert fald, og for dem, der gerne vil have masser af special-effekter, det bliver usandsynlig underholdning, men i hvert fald underholdning under alle omstændigheder. Skøre Teenage Ninja-skildpadder premiere i kino første juledag. Og vi bliver lidt i samme stil, kan vi roligt kalde det, med den amerikanske familiekomedie Home Alone, eller Helt Alene Hjemme, som er premiere i Gårdbryderbiografen første juledag, og måske allerede den 21. december, det er faktisk ikke helt fastlagt endnu. Måske allerede på fredag, men ellers i hvert fald første juledag. Og det er en historie om en amerikansk gennemsnitsfamilie, der skal på juleferie. Men når det kommer til stykket, så er familien faktisk ikke helt almindeligt endda. Den tæller nemlig op til en 9-10 børn, og det er jo faktisk en pæn forsamling lidt over gennemsnittet. Familien har naturligvis svært ved at holde styr på alle ungerne, og katastrofen er der også stor, for de glemmer simpelthen en af børnene, da de skal på juleferie, og opdager det først, da de sidder i flyet. Sådan kan det gå, men lille Kevin, der er blevet glemt derhjemme, er ikke så rådvild endda. Han bliver selvfølgelig i gang med at lege med noget af alt det legetøj, han har fået lige inden familien tog på juleferie. Og det skorter faktisk ikke på mulighederne hjemme i hjemmet. Kig lidt på det klip, der kommer nu. Men nu handler det selvfølgelig ikke kun om Kevin, der er alene hjemme. Sagen er nemlig den, at Kevin får skam uventet besøg af to indbrudstyve, som godt kunne tænke sig at komme i nærheden af familiens mikrobølgeovn, familiens VHS-video, farve-tv og måske farens frimærkesamling. Hvem ved? I hvert fald har de udset sig netop familiens villa her. Men da Kevin så er hjemme, så kan han jo meget passende tage kampen op mod de to forbrydere. Og Kevin skyr absolut ingen midler i kampen mod de to. Han er meget opfindsom, og lad os se lidt på her, hvad han i grunden finder på den gode Kevin, når han går i action. Okay, come on. Yes.
Det er velkendte John Hughes, der har produceret Løjerne her, og han er tidligere manden bag ungdomsfilm som The Breakfast Club og Pretty in Pink, men har skam også lavet komedier, blandt andet den komedie, der hed Hele den pukkelrykkede familie med Steve Martin i hovedrollen. Så der skulle være lagt op til et godt grin i Gråbrødre-biografen første juledag med filmen her, helt alene hjemme, men dog skal det siges, at det kan være af skinnet bedrager. Indimellem så føler man måske, at filmen her kan virke en smule langtrukket. Det har jeg i hvert fald fornemmelsen af på de klip, jeg har set indtil nu. Men lad os håbe, det ikke er tilfældet, og lad os håbe, at vi får et godt grin med Home Alone eller helt alene hjemme i Gråbrødre-biografen fra første juledag. Julen er som bekendt hjerterne og børnenes fest, og derfor så skal der selvfølgelig også lidt eventyr til her i biograferne for både børn og voksne. Og årets julefilm, dem er der faktisk hele tre stykker af. Den ene hedder Den uendelige historie, anden del vel at mærke, og det er fortællelsen af historien fra 1984 om drengen Bastian, der kom ud for lidt af hvert. Den er kommet op i biograferen. Jeg har desværre ikke selv set den endnu, så jeg kan ikke fortælle så frygtelig meget mere om den, udover at det er en historie for fabelyndere. Derimod har jeg set to film, som også hører til i eventyrafdelingen, og det drejer sig blandt andet om årets Disney-film, der er baseret på en roman og et eventyr af H.C. Andersen, og det har så fået titlen Den lille havfrue, og det er jo sandelig også Danmarks nationalklenodie nummer 1, så hvem ved, måske kan vi få lidt ekstra turister på lange linje i den forbindelse. Men i hvert fald så handler historien her om den dejlige havfrue Ariel, der er så uforsigtig at gå hen og forelske sig i en smukke menneskeprins, der er kongerige. Men som havfolket siger, mennesker skal man holde sig fra, så derfor så må Ariel da også gå grueligt meget igennem, inden hun får sin prins her i filmen. Jeg giver karakterer fra 13-skalaen, når jeg anmelder film, og den her skal have et 9-tal for denne her ganske udmærkede film, Den lille havfrue. Den kan jo ses i biocenteret. Men der skal flere eventyr komme efter i biografen. Barbar, elefanternes konge, er historien om elefantkongeriget, hvor alt hersker idyl, men sådan har det selvfølgelig ikke altid været, for næsehornene har nemlig engang haft et horn i siden på elefanterne her, og man måtte så også tage et alvorligt opgør med næsehornene, inden at man havde sejren i hus. Igen der er der tale om meget, meget flot animation og en dejlig blød streg, der absolut er børnevenlig. Dialogen er også dansk her, ligesom i Den lille havfrue, så alle kan være med her i forståelsens, og man må virkelig rose den danske oversættelse for at være dejlig flot, og det gælder jo også musikken, der er lavet til. Og sandelig også her er der noget at morse over for børn som voksne, så igen skal jeg op med en nital fra 13-skalaen. Så altså en tur i biocenter kunne man gå, hvis man vil have noget hjerteknuseri der med Den lille havfrue for en gang skyld original Disney-film, der heller ikke har så meget sentimentalitet over sig, som man tidligere har set. Der er faktisk rigtig noget at grine af her, og det kan jeg godt lide. En nital til biocenteret og Den lille havfrue, og også en nital til Phoenix, Barbar, elefanternes konge, der er i øvrigt frarådes under 7 år, så lad de allermindste blive hjemme. De vil nok ikke have så meget ud af filmen her, men i hvert fald absolut to gode film for dem, der er 6-7 år og derover. Vi skal sandelig heller ikke snydes for en cowboyfilm i år til stor glæde for mange western-elskere sikkert. Det er sagaen om Billy the Kid, der nu kommer op igen. Den havde jo original premiere i 88 første del, men nu kommer anden del, og titlen er så Young Guns nummer 2. Og det er der engang Emil Estevez, der spiller Billy the Kid her, sammen med blandt andet Kiefer Sutherland og de to af øvrigt brødre, men det er så en helt anden snak. Historien handler om Billy the Kid, som sagt, og ligesom nummer 1 fra 1988 gjorde det, men denne gang er der opbrud i Billys rækker. Sagen er nemlig den, at i den tidligere tro støtte mod Billy, han hed Pat Garrett, han har fået tilbudt en pæn sum for at gøre det af med Billy. Og det har han så taget imod, det tilbud, og det må naturligvis ende med et opgør, ikke blot med Pat Garrett og Billy, men sandelig også med muren inden for Billys egne rækker. Garanteret nummer 2 ser absolut ikke ud til at kede med de klip, vi så her. Og jeg skal nævne, at filmen har i så stort omfang, som det har været muligt, den er baseret på virkelige hændelser fra det vilde vesten fra den gang. Hvad det hele ender med, skal jeg ikke afsløre her, men jeg kan da fortælle, at man kan komme ind og se slutningen på det hele, og Young Guns har premiere i biocenteret første juledag. Og så skal vi beskæftige os lidt kort med en julegaveidé, som måske kunne være interessant. Det er ikke kun en film, vi har med her i programmet, vi har faktisk også en bog, men det er dog en filmbog, nemlig Filmoverbogen fra Carlsen IF. Den er sædvanligvis, som den også har været de andre år, redigeret af Jakob Stelemann, det er ham, der har med sort og tegnefilm at gøre i Danmarks Radio. Men i år er der også kommet en herre, der hedder Peter Risby Hansen. De har været i biografen i det forløbende år og set årets filmpremiere fra september 89 frem til september 90. Og det er der så kommet årets filmoverbog ud af, som sagt. Den kan måske være interessant for dem, der selvfølgelig er filminteresserede. Den indeholder anmeldelser på de første ca. 50 sider, og så er der forresten en udførlig oversigt over alle årets andre premiere bagerst i bogen.
For dem, der måske har en hjemmevideo og hjemmekatten vil interessant, så man kan få et par gode idéer til, hvad der kunne være interessant at se på hjemme på videoen. Men det skal selvfølgelig ikke foranledes til folk at blive væk fra biograferne af, for film gør sig stadigvæk bedst i biograferne. Også mange af dem, som har haft premiere i det forløbende år. Man får nu unægtelig ikke det samme ud af en film på tv-skærmens 24 tommer, som i biografens store format. Men altså under andre omstændigheder måske en julegave-idé her, Filmårbogen 90 fra Carlsen IF. Og så skal vi sendelig en tur til Paris for at beskæftige os med en af fransk films meget spændende instruktører. Han hedder Luc Besson og gjorde sig gennem 80'erne temmelig velkendt med flere forskellige film. Hans gennembrud kom i 85 med Subway, en film, der foregik i den parisiske metro og handlede om undergrundsfigurer der i bogstaveligste forstand. Og den kan jo altid anbefales, når den ene imellem kommer op til reprise. I 1988 kom så The Big Blue, og den handlede om to dykkeres fascination af det våde element, og hvem der kunne komme længst ned i havet og komme op igen, uden at de gik ind og døde af det. Da den ene så døde, ja, så vandt den anden. Ret makaber afslutning, men sådan var det rent faktisk. Nu er han klar igen, den gode Luc Besson, og det er han med en film, der hedder Nikita, opkaldt efter Elton John-nummeret af samme navn, så det er slået fast. Historien den udspiller sig atter en gang i Paris, og dialogen er til mange store begejstring, som ind på fransk. Og vi har danske undertekster, kan jeg berolige med også. Det hele handler om titelfiguren Nikita, der efter at have flirtet lidt med lovgivningen, får valget mellem enten at få en livstidsdom, eller komme hen og blive Paris, eller komme hen og blive det franske politis hemmelige agent en. Luc Besson gør meget brug af en speciel billedkomposition, sammenkoblet med et i øvrigt ganske udmærket lydspor, og musikken er igen leveret af Eric Serra. Det var ham, der også lavede musikken til Subway og The Big Blue. Men Luc Besson kan skam andet end blot levere en god billedside og et godt lydspor. Han kan også levere en eminent spændende underholdning, og vi skal kigge lidt på den næste scene her, der absolut ikke er UF'en. Ja, jeg måtte indrømme, jeg måtte simpelthen vise den her enorme fight her, som Nikita indimellem får rodet sig ud i, og det gjorde hun så kun én gang i det her tilfælde her, men det er absolut ikke den eneste. Det var en lille appetitvækker på, at man blandt andet kan forvente sig af Nikita, men den indeholder selvfølgelig ikke kun action, der er andre ting at sære komme efter også. Nikita bør absolut ikke skuffe her, specielt ikke med Luc Besson i instruktørstolen. Og at Nikita ikke er en helt almindelig kvinde, ja, det afslører sig jo, men hvad hun ellers får rodet sig ud i, skal jeg lade stå ind i det uvisse. Men det kan siges, at hovedrollen Nikita spilles af et forholdsvis nyt talent i Frankrig. Hun hedder Anne Parly Laut, tror jeg det skal være på fransk, noget i den retning i hvert fald, og hende har vi ikke set før. Det har vi derimod med Jean-Hugues Anglade, som både medvirkede i Subway og nok er mest kendt for filmen Betty Blue. Og desuden så medvirker også Jean Reno, som også medvirkede i Subway. Som sagt er der altså Luc Besson, der har instrueret, han har også skrevet manuskriptet. Det var Nikita, der får premiere første juledag i Gråbrødre-biografen. Og så skal vi så forresten over til noget ganske andet. Konkurrence! Ja, som end som end, vi skal have en konkurrence her i vores filmguide. Der skal også være lidt for seerne mulighed for at komme en tur i biografen. Det hele går ud på, at vi skal have sådan en lille juleleg her, kan vi kalde det. Vi skal nemlig vide her på TV Odense, hvor mange biografsale der i grunden findes i hele Odense. Ikke hvor mange biografer, det var der 5 af, det ved vi godt i forvejen, men hvor mange sale. Vi ved forresten også godt, hvor mange sale der er i forvejen, men får vi nogle rigtige svar, så har vi selvfølgelig nogle præmier. Vi skal altså have det rigtige antal, og når man har fundet ud af, hvor mange biografsale der i grunden er i hele Odense, så sender man svaret til os i en lukket kuvert og skriver TV Odense udenpå, Bondovej nummer 16, 5250 Odense Sydvest, og markerer udenpå af TV Odenses filmguide, så havner den nemlig det rigtige sted. Når man så har fundet ud af antallet der, så sender man altså kuverten til os, og vi skal have den senest den 7. januar 1991. Så vil vi til den tid trække lod om tre præmier af henholdsvis 4 billetter til en film, som man selv vælger, til en biograf, som man sågar også selv vælger, lige som når man nu har tid til det. Så altså tre præmier her til en værdi af hver stykke 160 kroner. De burde jo nok kunne få nogen til at få fat i blok og papir og finde ud af, hvor mange biografsale de i grunden har her i Odense. Det var vores lille konkurrence. Og fra vores konkurrence skal vi nu endnu en gang i biografen til måske en af de film, som man kunne gå ind og kigge nærmere på her, når man, hvis man er heldig og vinder billetterne og tager hele familien med. The Freshman Jackpot til dessert er titlen på filmen, og den handler om en fyr, der hedder Clark Kellogg, der er ankommet til New York fra provinsen. Er der virkeligheden et pus her?
Og efter at have fået fingrene i den småforbryder her, der stak af med Clark Kelloggs ejendel, ja, så får fyren alligevel ondt af Clark Kellogg her, og tilbyder ham et job. Og det er jo sådan set meget pænt, det er endda et meget vellønnet job, skal jeg fortælle det. Det ser ud til at blive virkelig godt. Vi skal også nævne Matthew Broderick, der tager sig af rollen som Clark Kellogg, og som Clark Kellogg, og han er nok bedst kendt fra War Games, hvor han fik sit store gennembrud, og senest har man set ham i Det bliver i familien sammen med Sean Connery og Dustin Hoffman. Her til sidst, så skal vi lige beskæftige os lidt med nogle af de film, som kommer op, som vi ikke har klip fra, men vi kan da godt nævne dem under alle omstændigheder i hvert fald. Første juledag er der premiere i Karibibiografen på to film. Den ene hedder Drugstore Cowboy, og er en film om narkotikaproblemerne i USA, og den skildrer stofmisbrugernes fristelser og behov for stoffer. Filmen går bag om problemet og ser hele problematikken fra stofmisbrugernes synspunkt, og dermed så er det altså ikke nogen moraliserende film, men er derimod en film, som ligesom går bag om problemerne, kan man kalde den. Blandt de medvirkende kan vi nævne Matt Dillon, der er bedst kendt for Motorcykeldrengen og Outsideren, begge i øvrigt baseret på Susan Hinton-romaner, men det er så en anden snak. Desuden medvirker også Kelly Lynch, og hun har tidligere medvirket i Cocktail og Roadhouse. Og instruktøren hedder Gus Van Sant, og han har også skrevet manuskriptet. Endnu en film i Karibiografen, vi lige skal komme ind på her, hedder Fields of Dreams. Og det handler om en farmerfamilie i Iowa i USA, der har vendt storbyen livet for at tage ud på landet. Og vi nærmer os for alvor afslutningen her i TV Odenses Filmguide her denne 19. december. Men inden vi slutter helt af, så skal vi lige til at få dem, der ikke hørte det i første omgang, lige gentage vores spørgsmål i vores konkurrence. Altså, hvor mange biografsale findes der her i Odense? Vi skal have det rigtige antal, og det var ikke biografer, men biografsale. Når man har fundet det rigtige antal her frem, som man fx kunne gøre op til jul, hvis man ikke har andet at give sig til, så er adressen TV Odense, og det er Bondovej 16, og det er 5250 Odense Sydvest, og man mærker kuverten med TV Odenses filmguide, så havner den det rigtige sted herude i huset. Så, og vi skal altså have svaret senest mandag den 7. januar, hvis man vælger at vente til efter jul med at svare på vores lille konkurrence her. Senest mandag den 7. januar 1991 skal vi have det. Og vinderne vil jo at få direkte besked, kan jeg fortælle. Og kvinsterne, de var altså tre præmier af fire biografbilletter, og de er værd til en værdi af 160 kroner. Tilbage er der blot at ønske rigtig god fornøjelse i biograferne. Vi har været rundt på alle julepræmierne her. Jeg håber, at man har fundet frem til, hvilke film man vil ind og se her i julen. Og det er altså hovedsageligt første juledag, at de fleste film har premiere her. På snarlig genhør og måske også gensyn vil Henrik Lange her med at sige rigtig god fornøjelse i biograferne. Glædelig jul og godt nytår. Thank you.